På lørdag den 12. marts kl. 12.00 launcher den helt nye server på Firecraft. Til de her, som ikke kender IP'en, så er det altså bare firecraft.dk, den står lige her på skærmen. Det bliver simpelthen en faction server, som vi launcher, og det er en mega, mega sjovt game mode. Jeg kan lige se nogle mega fede videoer inden for selve serveren af, med hvordan det kommer til at se ud. Altså, det er en mega, mega fed server, som vi har arbejdet på i mega lang tid. Der er en masse custom features, som vi altså har kodet, og generelt så bliver det bare en mega, mega sjov server. Så jeg håber selvfølgelig på at se jer til launchen og inden på serveren. Det er som sagt på lørdag den 12. marts kl. 12.00, at jeg simpelthen også går live her på min YouTube-kanal. Så serveren går live, og jeg går live. Det bliver mega, mega nice. Jeg håber i hvert fald på, at vi ses. Og lad os så komme i gang med den her video. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi altså inde i et map, hvor det er et kæmpe fængsel, som vi altså skal slippe ud af. Prøv at se, der er fanger, der går rundt og alt muligt sindssygt. Og vi skal altså prøve at se, om vi kan slippe ud af det her fængsel. Fordi hvis vi sidder i fængsel lige nu, hvad i alverden sker der for det? Vi skal simpelthen slippe ud af det her, og det kan simpelthen ikke gå hurtigt nok. Så vi skal simpelthen prøve at slippe ud. Og hvad har vi her? Der er nogle hints, ser jeg det ud til. Okay, de er selvfølgelig gode at have, men vi skal da prøve at se, om vi ikke lige kan slippe ud sådan, uden at bruge hints. Det kunne da også være lækker nok. Hvad er det her? Oh, ej, jeg skal 100% lave et banner, og det kan jeg bare ikke finde ud af, sådan noget med banners og sådan noget. Men der er nogle banners der, og jeg ved ikke helt, hvad i alverden skal jeg gøre? Jeg kan komme herind, selvfølgelig. Er der noget her bagved? Nej. Okay, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Jeg er lidt lost, vil jeg sige. Allerede nu, det er ikke særlig godt det her. Det er faktisk virkelig, virkelig dårligt. Jamen, vi skal jo sådan set bare prøve at slippe ud. Og der er ikke rigtig noget parkour, vi kan lave nogen steder, eller hvad? Vi kan lave noget parkour her. Vi kan ikke komme derop, vel? Nej, det kan vi ikke. Okay. Det ved jeg ikke helt. Okay, prøv her. Vi dropper simpelthen en. Try looking at the top of the walls. The top of the walls. Hvad mener han med try looking at the top of the walls? Det giver jo ikke nogen mening. Det giver jo ingen mening. Hvad så? Try looking at the top of the walls. Men jeg har droppet den. Try looking at... Er det bare det samme hint? Ej, oh my god. Jamen, så skal vi jo prøve at se. Der er noget deroppe, ser det ud til. Oh, der er en knap der. Good job! Okay, vi har allerede klaret den. Okay, så vi slap simpelthen ud her. Og det her, det er så et nyttigt, eller hvad? The next button is on the same floor as this one. What? Jamen, okay. Så vi skal altså finde en knap der... Ej, det er et kæmpe fængsel, det her jo. Vi skal altså finde en knap igen. Det bliver jo sindssygt svært, det her. Er I klar over, hvor store det er? Ej, jeg skulle ikke have droppet alle mine hints, jo. Jeg skulle ikke have droppet alle mine hints. Kan jeg ikke lige få nogle flere hints? Jeg tror ikke, det er meningen, at man skal droppe så mange hints ad gangen. Så vi prøver lige at skaffe lidt flere hints, ikke? Sådan der, venner. Vi har lidt flere hints. Okay, there might be something interesting behind the toilets. Okay, så vi skal simpelthen tilbage. Eller ikke tilbage. Vi skal ind til nogle toiletter, åbenbart. Men hvor i alverden... Vent. Behind the toilets. Så vi skal ind til et sted, hvor der er en masse toiletter, tror jeg. Og det det er jo... Det er ikke her. Nej, okay. Hvor i alverden er der en masse toiletter? Jo, her der kan vi komme ind. Der er det der er toiletter her. Behind the toilets. Der er noget der, er der ikke det? Der er noget der. Vi gjorde det. Vi klarede den igen. Okay, well done finishing. Let's look for another button. Okay, vi skal finde endnu en. Det ser ud til, at vi kan komme ned her. Okay, og by the way, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har lyttet med i starten af den her video her. Men vi launcher jo sådan set en ny server på Firecraft på lørdag. Så det bliver mega, mega fedt. Det er altså fra... ikke fra noget. Altså, det er klokken 12 på lørdag den 12. Så det bliver mega nice. Skal vi prøve at se, om vi kan finde... Nej, det var her, vi startede. Nej, vi startede længere oppe jo. Hvad skal der, hvis jeg dropper den her? Try looking for one above the prisoner's beds. Over... Vent, hvad? Over deres senge? Hvor? Der er noget herinde. Nej, det er kontoret. Okay, der skal vi ikke ind. Men prisoner's beds, der må næsten være et eller andet sted, hvor de ligger og sover. Der er ikke noget der. Jo, man kan komme herind. Det er så toilettet igen. Der løber vi ikke ind. Det skulle så være over nogle senge. Der er også toiletter her. Okay, altså, hvordan kan de regne med, at man... Okay, der går de så i bad. Okay, det behøver vi ikke løbe ind til. Hvordan kan de regne med, at... der er senge her. Der er senge her. Og så skal vi kigge over det, eller hvad? Hvad stod der? Over. Above the prisoner's beds. Er det her prisoner's beds? Det tror jeg, det er. Og der er ikke umiddelbart noget, eller hvad? Jo, heroppe måske. Altså, jeg går ud fra, at vi bare skal finde en knap, ligesom i de andre. Men jeg ved det seriøst ikke. Jeg har absolut ingen idé. Der er også nogle ting herinde. Kan vi komme her? Der kan man så ikke komme ind. Okay. Det kan godt være, at... der er noget her. Okay. Nogle knap heroppe. Nej. Jo. Kan I se, der er banners der? Er der noget inde bagved? Der er ikke noget inde bagved.
Okay, der er heller ikke noget ved den her seng. Det er altså sindssygt svært. Men ja, det jeg prøvede at sige, det var, vi launcher en ny server på Firecraft på lørdag. Og det har jeg glædet mig mega meget til, så jeg håber selvfølgelig, at I kommer til åbningen og sådan noget der. Det kommer til at blive livestreamet og alt muligt. Så jeg glæder mig mega, mega meget. Prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet og skrive, om I også glæder jer til den nye server. Det er altså en faction server, og der er sindssygt mange custom features, så det halve kunne være løgn. Det er fuldstændig vanvittigt. Så ja, kan man løbe herud? Kommer jeg tilbage igen, hvis jeg... Ja, okay, godt nok. Ja, så prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet og skriv, om I glæder jer i hvert fald. Det kunne være super fedt. Der er heller ikke noget her. Altså, jeg har kigget over deres senge, men jeg synes ikke, jeg kan finde noget. Og har jeg været herinde? Der er ikke nogen seng her jo. Der er ingen seng her. Jo, der er en seng her. Der er en seng her. Men der er ikke rigtig noget over den seng. Og det var over, det var ikke under, vel? Above the prison. Okay, så det er over. Men der er ikke rigtig nogen knap her, ser det ud til. Ikke noget der i hvert fald. Godt, så har vi kigget den. Og jeg synes, vi har løbet en hel runde efterhånden med alle sengene og sådan noget. Der er en seng her. Der er en seng her. Dem her, dem har vi ikke kigget. Og det skulle være over deres senge. Så hvad med heroppe? Og så... Der er en knap der. Simpelthen. Boom, good job. Ja tak, vi klarer den simpelthen. Well done, finishing the third stage. 6 more buttons. Er der 6 knapper mere? Det er sindssygt mange knapper. Hold nu op, hvor det er stort fængsel det her jo. Okay, vi dropper en til. Leaves inside the library are quite the interesting decoration, don't you? Okay, så vi skal ind i the library, og så skal vi altså finde nogle leaves. Er det her library? Det her, det er library, og så er der nogle leaves, åbenbart, eller hvad? Leaves? Det er ikke det her library, der er jo ikke nogen leaves herinde. Der må være et andet library, det bliver der simpelthen nødt til at være. Lad os prøve at se, er der noget herover? Der er leaves her, der er leaves her. Okay, så er der noget her ved dem måske? Nej, der er flere her. Leaves. Leaves, leaves, leaves. Her. Her er der leaves. Okay, så den skulle så være gemt ved en af de her leaves, eller hvad? Kan jeg komme forbi alt det her? Det her, det er i hvert fald library, ikke? Nej, det er det er køkkenet jo. Det er ikke et library. Vi skal altså ikke ind i det her. Det er køkkenet, så det kan vi lige så godt droppe. Fordi det er i hvert fald højst sandsynligt ikke det andet. Så lad os prøve at se. Der er noget her. Hvad er det? Er det library? Det er ikke library. Er det... Hvad? Det ligner sådan en trænings... er det her et fitness? Det er et fitness, ser det ud til. Okay, jamen så det er heller ikke her i hvert fald. Og det, der er bøger herinde. Det må være library. Og der er leaves her. Ja. Der er leaves herovre også. Det er så meget library, er det ikke det? Det tror jeg altså, det er. Er der noget der? Der var den simpelthen. Boom, good job. Vi klarer simpelthen det 4. level. Og you're not far from escaping this prison. Ja tak, vi er næsten færdige. Vi mangler altså kun sådan 5 eller sådan noget der. Så nu prøver vi lige igen. Prisoners usually use their desk to hide something. Try looking in there. Okay, så det skulle måtte være i et skrivebord inde i et af de her fangers rum. Et skrivebord. Har de et skrivebord, nogle af dem her? Det er i hvert fald ikke der. Og der er der et bad og sådan noget. Så det er i hvert fald ikke der. Hvad med herinde? Er der et skrivebord her? Der er et skrivebord her. Ja. Ikke noget der. Okay, og der er et skrivebord her. Der er ikke rigtig gemt noget her, er der det? Nej, det ser ikke sådan ud. Okay, så der er ikke gemt noget under det der skrivebord. Det kan være, der er gemt noget under... der er en kiste over. Hvad er der her i? Vi kan simpelthen tage noget af det her. Det er da meget godt at have på. Jeg ved ikke, om vi skal bruge det. Det kan godt være, vi skal bruge det. Nu tager jeg det altså på. Bare lige for en sikkerheds skyld, ikke? Okay, det ender sikkert med, at vi skal bruge det. Nej. Jeg er lidt bange nu. Det vil jeg sige. Hvad er det her? Det er... Er det her et skrivebord? Du må gerne lige lade være med at stå derinde, fordi hvis jeg nu skal trykke på et eller andet, så... er der noget her i måske? Nej, det er jo ikke det. Altså, vi skal jo lede efter en knap, så det er jo slet ikke det her, vi skal lede efter. Men der er altså også et rum herover, og det kunne være, at det var rummet. Der er ikke noget skrivebord her. Det er jo også et... herover. Nej, det er jo også et problem. Hvis der ikke er, hvis der ikke er noget skrivebord... der er ikke noget i nogen af dem her. Nej. Okay, så det er i hvert fald heller ikke der. Hvad med nogle af de andre her? De, altså, man kan jo ikke komme her ind. Man kan jo ikke komme her... Hvad var det? Åbner han den her, eller hvad? Hvad bliver der åbnet? Hjælp! Hvad sker der? Hvad er der sket? Jeg aner ikke, hvad der er sket. Der er ikke nogen af dem der kan åbne, åbenbart. Så... Hvad i alverden gør vi så? Altså, det skal jo være nogle af de der skrivebord der. Men... Der er ikke noget skrivebord her. Vi kan godt blive enige om, der er ikke noget skrivebord her. Så vi lukker den her. Alle dem, der er åbne, det er dem, der potentielt kan være noget inde i. Og det her, der er et skrivebord jo. Men hvor er knappen? Hvor er knappen? Der er ikke nogen knap. Sæt det ud til. Ja, den er... Den... Nej. Det, altså, under this... Hvad? To hide something. Prisoners use their desk to hide something. Try looking there. Så det skulle være gemt her ved skrivebordet, eller hvad? Men hvor... Det, okay, så der står faktisk ikke under, altså under skrivebordet. Det kan faktisk lige så vel være over skrivebordet. Og det her, det er over skrivebordet.
Men ja, jeg er mega lost på den her. Selv når jeg har fået et hint, så kan jeg ikke engang finde det. Altså, det giver ikke nogen mening, det her. Var der et skrivebord herinde? Det var der faktisk. Og der var jo noget herinde bagved. Men der er bare ikke nogen knap. Det er sådan en perfekt sted til at sætte en knap. Men der er ikke nogen knap. Så, og der er heller ikke nogen heroppe, eller hvad? Ingen knap der, ingen knap der. Okay, så det er altså ikke herinde, ser det ud til. Jeg synes, jeg har kigget så meget, jeg overhovedet kan ved de her skrivebord. Jeg ved ikke, om det er et skrivebord, eller hvad det er, hvad det vil være betegnet som. Og her kan man ikke komme ind. Så det er et af de her rum her. Vi har lukket nogle rum af, hvor det i hvert fald ikke er. Og vi kan ikke komme ind af andre rum, vel? Den der, der har vi været. Og der er ikke nogen andre her, nogen andre døre, man kan komme ind af, eller noget. Der er noget herinde bagved, måske. Er der noget herinde? Nej, det er en elevator. Okay, ved I hvad? Det skal altså være inde i de der rum der. Det skal simpelthen være derinde. Så nu prøver vi altså lige at kigge rigtig, rigtig godt efter. Og se, om der er noget ved det her skrivebord her. Fordi det burde der jo teknisk set være. Det burde der være. Og det kan også være, at jeg bare... Hæ? Det kan også være, at jeg bare mega blind. Altså, jeg ved det ikke. Jeg træder på et eller andet, gør jeg ikke? Nej, det er dem der... Åh, der er noget her måske. Noget herinde bagved? Nej. Altså, fordi det her det er jo også et skrivebord. Men... Jeg ved det virkelig ikke helt. Nej, det der er det køkken. Hvad i alverden er et skrivebord i deres øjne? Det her, det er jo et skrivebord. Det her, det er decideret et skrivebord. Men der er bare ikke noget her. Der er jo ingenting. Altså, heller ikke sådan oppe eller noget som helst. Der er absolut ingenting her. Så det kan simpelthen ikke være det her. Det kan ikke være det. Det nu har jeg kigget rigeligt derinde. Så det kan ikke være det. Så kan det altså kun være det her. Det kan kun være det her. Åh, jeg kan smadre det der. Men det ved jeg så ikke, om jeg skal. To hide something. To hide something. Det giver ikke nogen mening. Kan jeg hoppe hen? Det kunne godt være, jeg kunne det. Der er noget her. Skal jeg lige prøve at tjekke alle dem her? Vi tjekker lige alle dem her. Ligger der noget? Ligger der noget? Der ligger ingenting deri. Men altså, come on. Det må da være her på en eller anden måde. Eller sådan, altså, der skal der være et eller andet. Det giver ikke nogen mening, det her. Altså, hvor blind har jeg lige lov til at være? Altså, har den her hele tiden været her? Har der seriøst hele tiden været en knap der? Ej, det er pinligt, det er pinligt, det er rigtig pinligt. Ved du? Ej, jeg sidder og skræder af mig så meget, I har. Ej, nej, det må jeg altså undskylde. Nå, vi skal hernede nu, jeg skynder mig videre. Vi lader bare, som om det slet ikke er sket der. Okay, skal vi lige droppe et hint her? Find the pool filled with water with two slabs strips above it. Okay, så vi skal finde en stor pool. Hvad i alverden er det der? Er der rotter hernede? Vi skal finde en kæmpe pool. Er det her så? Det må være her, hvis two slabs above it. Det her, er det ikke det? Vent, hvad? Er det det? Er det her? Der er i hvert fald noget derovre. Men jeg ved altså ikke, om det er her. Der er to slabs der, men jeg tror simpelthen ikke, det er det. Vi skal finde en kæmpe pool med to slabs. Står der det? Find the pool filled with water with two slab strips above it. Okay, det er nok ikke den. Og der er rotter nede i vandet, åbenbart. Jamen, det er jo rart. Det er jo rigtig lækkert lige at løbe rundt blandt nogle rotter. Det er jeg rigtig glad for. Hold nu op, hvor der er mange. Okay, der er... det er her. Det er her. Så vi har fundet poolen. Vi skal bare finde knappen nu. Hvor er knappen? Er den oppe i loftet? Er den nede i vandet? Hvor er den hen? Den er der! Den var der! Vi gjorde det! Okay, jamen det er også nemt med hints og sådan noget der. Det ved jeg godt. Men hvor langt er vi? Well done finishing. Okay, hold nu op. Prøv lige at overveje, hvis vi ikke havde hints. Altså, hvor stort det her map det er. Det er jo sindssygt svært. Og hvad så nu? Vi dropper lidt hint. I love to eat cakes. Try finding some of them. Okay, så vi skal finde nogle kager. Jamen, hvor finder man nogle kager? Det er et godt spørgsmål. Hvad er alt det her? Det er jo et kæmpe fængsel, mand. Det er seriøst det største. Der er en masse kager her. Hej med dig. Du må gerne lige dø. Hvorfor i alverden er du herinde? Det var da virkelig underligt. Jeg har allerede fundet den. Hold da op, det gik stærkt. Sådan der. Good job. Det var den syvende. Og hvad så nu? Vi dropper den der. Try going up the ladders. Maybe the bottom button is hiding there. The ladders? Er der nogen ladders? Det ved jeg ikke lige, hvor de er henne. Vi skal gå op ad nogen ladders. Nej. Vi skal ikke herned. Vi skal simpelthen ikke herned. Vi er lige kommet op. Så vi skal ikke lige falde ned. Det tror jeg ikke. Okay, så der skulle være nogle ladders et eller andet sted. Hvis vi finder nogle ladders, så skal vi... Vent, er jeg ikke lige kommet ud herfra? Jeg har ikke lige været herinde, eller er det bare mig? Vi har lige været herinde. Okay, så vi skal udenfor her. Og så skal vi finde nogle ladders. Måske er der noget herover. Altså, det er sådan et meget stort område, det her. Så det... Oh my god, det er svært jo. Det her, det bliver sindssygt svært. Prøv lige at overveje, hvor stort det her det er. Ej, nej. Nej, det kan man jo ikke. Det er jo kæmpe, det her. Så vi skal finde nogle ladders. Jamen, good luck med det, siger jeg da bare til mig selv. Det bliver da mega nemt, eller noget som helst. Altså, det bliver jo sindssygt svært. Prøv lige over. Det her er jo det største fængsel, man overhovedet kan undslippe. Og så skal vi finde nogle ladders. Altså, hvordan finder jeg dem? Det er din trappe op, men...
Det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Jeg tror bare lige, jeg løber rundt og leder lidt. Og så håber vi på, at vi kan finde nogle ladders. Jeg har fundet nogle ladders, men... måske er knappen derop. Der er jo ikke nogen knap herop. Nej, det var så ikke dem. Jamen, fair nok. Vi må finde nogle andre ladders. Jeg er så nede i, ja, her under jorden igen. Men der er også nogle ladders der. Der er også nogle der. Men der er stadig ikke en knap herop. Altså, helt ærligt. Der må da være en af de her ladders, hvor der er en knap herop. Er der noget herinde? Næh. Ej, hvor er det svært, mand. Det er sindssygt svært. Er der flere ladders rundt omkring? Der er nogen derovre. Er der ikke ladders der? Jo, jeg tror, der er ladders der. Okay, please sig det her. Please. Heller ikke der. Okay, altså, vi kan jo blive ved evigheder med det her. Der er ladders herover. Heller ingenting. Okay, fedt. Der er noget her, ser det ud til. Der mangler en ladder her. Er det... Der er en knap! Ja! Vi gjorde det! Var det den 8. You're close to the exit. Nej, man. Er der mere? Er der mere? Look inside the room with the big pipes. Okay, der er simpelthen mere. Okay, ind i rummet med nogle store pipes. Okay. Jamen, det må vi lige prøve at lede efter, hvis vi kan finde sådan et rum. Altså, det er jo sindssygt svært, det her map her. Prøv at overveje, hvis jeg ikke havde alle de her hints her. Jeg skulle bare løbe rundt og bare håbe på, at jeg kunne finde det. Altså, overvej lige, hvor mange forskellige steder det kunne være. Der er nogle små pipes her. Eller, det er ikke engang pipes, det her. Det er i hvert fald ikke det rigtige rum, så meget kan jeg sige. Så jeg tror, vi skal lige finde det der rum med en masse pipes. Og hvor i alverden er det henne? Det er heller ikke her. Altså, det må vi lige prøve at finde. Jeg aner ikke lige, hvor det er henne. Der er nogle store pipes her. Eller hvad? Er det pipes, det her? Det må det næsten være. Look in the room with the big pipes. Jamen, er det her et rum? Ja, det kan ikke være det her. Altså, indtil videre, så har vi det her gået fra, men jeg leder altså lige lidt videre, fordi jeg er lidt i tvivl omkring det der, det er pipes. Kan det være det her? Nej, det er ikke pipes. Jeg ved det ikke. Vi prøver lige hurtigt at lede. Der er noget her, men det ved jeg ikke, om det er det. Det var det, åbenbart. Okay, er vi færdige? Vi skal bare kravle op her, så er vi frie. Okay, det er heldigvis ikke så langt igen. Det kunne have været værre. Jamen, jeg tror faktisk, venner, at vi har klaret det her map nu. Hold nu op, det var svært. Overvej seriøst, hvis man ikke havde alle de her hints der. Overvej lige, hvor svært det ville være. Vi er frie. Ja tak. Og mere mad. Ja tak. Okay, det er mega fedt. Venner, vi har simpelthen escaped verdens største fængsel i Minecraft. Jamen altså, det er for vanvittigt. Det er virkelig, virkelig sindssygt. Jeg troede seriøst ikke, at det var muligt. Prøv at overveje, hvor stort det er. Jeg så det der billede der, inden jeg downloadede det her map her. Jeg tænkte, det ville være umuligt. Altså, find the button i sådan noget der. Det ville være fuldstændig umuligt. Men vi gjorde det simpelthen, så det er mega, mega cool. Men i hvert fald, hvis I godt kunne lide videoen, så husk endelig at smide et like. Og hvis I er ny på kanalen, så skynd jer ned og subscribe. Det ville være super fedt at have med. Og så husk nu også for guds skyld, at lørdag den 12. marts kl. 12.00, der launcher den helt nye server ind på Firecraft IP'en. Det er altså bare firecraft.dk. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at launche den her server for jer. Altså, det er en vanvittig fed server. Så jeg håber selvfølgelig på at se jer til launchen. Det er altså kl. 12.00. Den 12. marts. Lørdag den 12. marts. Så jeg håber i hvert fald, at vi ses. Tusind tak for at du så med. Og så ses vi bare i næste video eller på næste livestream. Hej hej!